nyhedsfilm om en Danmark med opfordring til dig, der rejser med kollektiv trafik. Velkommen på stationen. Vi opfordrer til, at du følger med flere og sande fællinger. Husk nu, at velkommen siger, at du kommer til transport i hele landet. Også på stationer og på år. Husk altid at smide på en indgangsmundbind i skraldespanden, når du forlader stationen. Hus den og lys i dit ærme, ikke i dine hænder. Hold afstand og vis hensyn til hinanden, også når du går ind eller ud af toget. Og er du syg eller formodet smittet, skal du ikke rejse med toget. Vær opmærksom på, at du skal have pladsbillet, når du rejser med alle DSB-tog. Hent din gratis pladsbillet på dsb.dk, i DSB-app eller i billetautomaten her på stationen. Hold dig orienteret på coronasmitte.dk. Vi i DSB og Bane Danmark ønsker dig en god rejse videre.
Thank you.